It can't be that fucking hard. Ved du hvad? Vi gør det, Rasmus. Vi gør det fandme. Hvis det er noget, der er over normalt. Hvad? Nej. Helt almindeligt. Der man står. Loud. Skal vi ikke bare bryde ind? Ja. Og jeg tager min RPK med nu. Nu er det bare go and shoot the fuck out of it. Når vi kommer ind, så tag de forreste kasser. Så behøver vi ikke at have problemer med, at politiet skyder os. Og dude, lad mig lige købe noget, så der kommer en 20 sekunders delay på, hvornår politiet kommer. Effektivt, ja. Hvis den lader mig gøre det, det gør den ikke. Det er kun med bankheister, kan jeg se. Er vi klar? I think so. Jeg skal ikke bruge mere. Jeg har det, jeg skal bruge. Let's go. Ja, det gider vi ikke høre. Nå, det er meget godt, du har et liv. Okay, vent. Nej, vi går ind i stormen. Vi har armor på, Rasmus. Ja, det er præcis. Når du går ind i stormen, så tag den på. Tag den på nu. Get down on the floor, bitches! Get it? Fuck. Godt, tag de forreste. Jeg kan godt smadre dem, hvis du kan tage dem. Ja. Jeg kan rigtig godt lide at slå med den penne her, det er faktisk ret sjovt. Det her det er nok min yndlingsting til at smadre glas med. Ja. Yep. Ja, vi kunne også bare gøre sådan her. Nej, lad være med at bruge armor på det. Du har armor med. Jamen, det er bare nederen at bruge armor på det. Oops. I might have killed her in purpose and might not have killed her in purpose. It was not my fault. She was in the way. Hvor skal vi lægge lortet hen? Jeg har lavet plads over broen på. Jeg kan bare... Jeg kan godt lide, at jeg sagde, at du skulle ødelægge de forreste glas først. Nå, var det det du mente? Jeg troede du mente ved kassen. Hørte dig, din fucking botnak. Og der er ingen ting, der skal drills, så vidt som jeg kan se. Hvorfor? Hov, vi kan sgu da også åbne dem her. Ja, alting kan åbnes. Har du cleanet noget af det? Ja, jamen jeg er i gang med at clean cashierne og det der ligger foran. Du clear alting undtagen de store tasker, dem tager jeg. Ja. Har vi en pige med? Ja, Clover er en pige. GG. Clover. Yep, Clover. Der ligger en tung taske over. Eller stor taske, eller så der ligger to. Kom lige over efter mig. Fuck nu lige af! Det var da sindssygt. Hvorhen, siger du? Det var... Jeg går til dem. Okay, jeg tager den. Hallo. Prøv lige. Wow, shit. Synes jeg lige hjælp. Er du ikke blevet bedt om at lægge dig? Vi har ikke... Oh shit, der er en politibetjent inde. Så jeg tror ikke rigtigt, der er noget, vi ikke har taget. Jo, her. Er der mere? Jo, der var et eller andet. Jeg skal lige op og tjekke ovenpå. Jeg tænkte, jeg breaker ind her. Ja, der plejer nogle gange at være en penge safe den. Shit, Alec, jeg skal bruge noget dækning. Oh shit, de hold! Hvordan mistede jeg lige alt mit liv på så let tid? Jeg mistede næsten ingen liv før, så nu der mister jeg bare alt. Ja, jeg skal lige lade. Hvis du... Ja, prøv, så går du lige væk, ikke? Hvad laver du? Lige over. Gerne, den er ude. Bare... Den kan åbnes udefra. Jeg skal skyde med fis hen over hovedet. Okay, de tager det stille over nu. Hallo. Prøv nu. Læg dig. Ja, det jeg godt kan lide ved den pen her, der jeg kan slå folk en gang uden de dør. Uden de dør, og så bare...
Så jeg kan ligesom give dem lidt tæv. Oh shit! Jeg render lige rundt og giver lidt tæv til nogle folk. Yep, bingo. Drill ham. Okay. Hyggeligt. 140. 240. Fedt sted. Er det ikke, vi kan lige så godt begynde at... Ja, vi begynder bare at flytte der. Buzz. Der står en her. Au. Lad være med at hoppe ned der, det er meget dumt. Go. Alex, hvis jeg står heroppe og smider det ned, kan du så tage det? Ja. Nu skal jeg bare lige sørge for, at jeg ikke dør. God idé. Ja, det vil jeg da ikke give dig ret. Nej, det er jo ikke glemt det. Kom indenfor. Hvad sker der? Ja, assault. Hey! Var du ikke blevet bedt om at lægge dig? Fuck dig. Drillet. Jeg er i gang. Jeg bliver her også backsnap. Jamen, jeg vil da skide på hostages. Efter det her er det ikke, så skal jeg lige ud med hunden. Ej, det synes jeg bare ikke. Vent, kan du slippe på den eller hvad? Ja, jeg kan slippe den. Hvis du vidste, hvor mange gange jeg gjorde det på Xbox 360 på grund af min controller, den var bollet. Vi har failet missioner nogle gange, fordi den har slippet på en page her. Fordi min controller var gået i stykker. Ja, det kan jeg godt huske. Er det ikke bedre? Slem dreng. Jeg har glemt at sige, at de altså godt kan kravle op her. Slem dreng. Okay, det var muligvis en ret retarderet måde at løbe på. Er det ikke de nede i lobbyen? Fuck sake. Granater! Jeg dræber civilians nu. Ikke hvis jeg dræber dem før dig. Fuck sake. Ja, jeg skal lige tæve ham her først. Nej, kloverhammer. Hey! Læg dig. De ordner drillet. Hvorfor er det, jeg tager så meget skade af det der? Fucking cunt, du skal ikke røge min fucking drill. Godt være, jeg skulle tage liv med. Hvorfor gjorde du ikke det? Fordi jeg har brugt min research points på, at jeg kan transportere tunge ting nemmere. Nej, det er rigtigt. Oh shit, okay. Rasmus, jeg er ikke med armor. Jeg har armor. Prøv lige at teleportere gennem væg. Cunt. Okay, jeg smider armor herinde. Ja. Jeg har heller ikke særlig meget liv. Jeg ser ikke særlig mange politibetjente. Jeg tror altså godt, vi kan nå derhen. Bingo, Alec. Jeg tror godt, der er rimelig frit. Jeg må ikke hoppe ned der. Jeg skal gå ned. Der er en kant dernede. Nej, jeg kan ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker, men med det her våben, der falder jeg meget hårdere, så tager jeg. Gider du så bare lige at gå derned nu? Eller, nej, jeg hopper ned, du kaster. Fuck sake. Okay, shit. Min mand har det hårdt lige nu. Ja, kast lige tingene hernede, Alec. Fuck sake, jeg er på vej op igen. Ja. Fuck, jeg har ikke engang en på mig. Fuck sake. Ja, værsgo, her var en. Ej, ikke drillet nu. Det magter jeg ikke. Nej, glem det fucking drill. Vi er lige lovlige skubbelsesstregen lige nu, synes jeg. Det her, det bliver ikke et særligt stort payout, kan jeg allerede se nu. Klover, hvis du gerne vil have det fikset, ikke? Så synes jeg bare, du fucking gør det selv. Alec, hvis du har en ECM jammer, så står der en ATM nede ved en af taskerne. Det har jeg.
Godt, go. Jeg skal så lige ud først. Kan du komme ud? Det skal gå hurtigt nu. Jo, jeg er ude. I siger til mig. Det skal gå hurtigt nu, for nu begynder de at komme herud. Shit, de er herinde. Jeg har det. Godt. Værsgo. 23 eller 25.000. Oh shit. Rasmus, det kan godt være, jeg rører ned nu. Ja. Var der ikke en task mere? Den har jeg. Hvad med det fra ATM'en? Det tog jeg også. Hvordan kan du have 2 task? Det er bare ligesom penge. Skal vi teste det, eller hvad? Ja, Nå. kom. Jeg så vi skal escape. Ja, vi skal escape, Alec. Hvad mener du? Kig, no money award, you need to escape first. Fuck sake. Jeg er glad for, at vi ikke fik mere med. Fuck. Nå. Let's go. Bare tryk ready, Alec. Den starter lige meget, om den siger loading nede i hjørnet. Please siger, det er det samme sted. Nej, det er det dårlige sted. Jeg står våben. Hvad gør vi? Hvor smider vi pengene? Ind i den her boks. Ja. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Jewelry. Hvorfor er der så mange fucking ting, man gerne vil over jewelry? Stop så. Smid dem ind. Fuck, køn. Hvorfor gør du ikke bare ligesom jeg gør? Smid dem ind ad vinduet. Du smider dem ikke ind i vinduet, de rammer ikke ind. Det skal jeg love dig for, at det gør på min skærm. Nej, for mig der lander de herude, og så flytter jeg dem ind. Se, de lander lige der. Ja, og så samler jeg den op. Bum. Det ligger lige her. Det er meget. Jeg kommer med det. Fire minutter. Minutter? Ja. Nej. Jo, skal vi vente. Nej, hallo. Nej. Så synes jeg lige. Slap ned. Nu synes jeg lige, du har overskredet de besøg. Så, der er ikke mere taletid for, når det kommer. Ja, prøv at lave sådan en hop der. Wee. Man svæver næsten, når man hopper. Wee. Wee. Det er fordi... Tænk på det bedste, du ved. Hvordan kan jeg gå oven på det der? Det giver ingen mening. Wow, okay, de her. De er lige her. Ja, lige over det hele. Oh, okay. Hvis du vil gøre mig en tjeneste, så smider du bare ammo-baggen ind i vognen. Har du allerede mistet alt dit ammo? Nej, men det er bare den taser. Der er en taser. Taser! Nej, men jeg mener bare sådan, hvis vi nu får brug for det, eller hvis du bliver downet af, så har jeg brug for ammo. Fuck sake, Rasmus. Ja, men den taser er lige lovligt vigtig lige nu. Han er død! Nej, han er lige præcis ikke død. Så skyd ham. Jeg tror det jeg prøver på. Okay, jeg deployer den. Nå. Shit, der er mange! Oh shit! Du havde sgu da ladt din fucking... I'm there. In 2 minutes. God med os. De hopper ind med helikopter. Kom, Moester! Den taser. Taser! Åh, jep, jeg har taseren her. Du skal bare lægge dig. Jeg har faktisk ikke mistet særlig meget liv.
Hey, læg dig. Det var ikke meningen. Hey, look out, Luke. Jeg sagde det ikke med vilje. Jeg trykker forkert, jeg skulle trykke på pil op. Undskyld. Nu er jeg sur på mig. I siger, det nope. Chaser! Værsgo. Ej, er der nogen chaser igen? Ja, han er lige hoppet ned med en helikopter. Jamen, han er så langt væk. 1 minut. Chaser. Død han lige? Nej, han er ikke død. Jamen, han er fandme. Ja, der døde han. Gør han også det? Ja, jeg så ham falde ligesom død. Ja, jeg så ham også lige. Spor noget ammo. Eller skal du bruge det mere? Nej, du må... Hvor mange gange har du taget? Nej, du tager. Jeg har ikke taget, men du tager bare. Jeg lever på ammo af Line. Ja, Okay, jeg er klar. Det er det, der er med den her. Det kan jeg ikke samle op. 30 sekunder, jeg ligger, og de mover ind. Hvad sagde han? For enden af parken, eller hvad? Nær parken. Så Jeg tager en bag nu. Er der en vej ind? Ja, vi kan komme igennem parken. Skal vi smide den? Der, bingo. Vi smider dem her i starten, i midten af parken. Oh, Lexberg. Ja, shit. Fuck sake. Ej, Rasmus, det er 3 minutter. Slap af. Nej, jeg mener mere de der folk, der stod lige der. Hey, nu er jeg også en der. Jeg står faktisk ret meget. Hvis du flytter dem her, skal jeg så begynde at flytte dem derover? Ja. Giv mig. Hvis jeg kan, for der er rigtig mange. Der er nærmest helt clean herovre. Ja. Det er nemlig det der problemet. De kommer alle sammen hen til mig, og jeg er trapped lige nu. Du kan godt. Jeg støtter dig. Er det ikke fantastisk, det der med fitnesscenter? At man simpelthen kan hyre en mand til at stå og råbe af sig. Fantastisk. Eller de kalder det for en personlig træner. De kalder det bare for en Eskimo, der har fået for meget drik. Hvad med, at du hopper ud af bilen og hjælper os? Så spørger jeg bare. Ja, politiet har taget den! Hvad? Jeg har styr på det. Okay, det var... Jævla, fuck. Shit, der er en helikopter, der lander her ved siden af mig. Der Shit, der er mange. Ja, for helvede, så skal du se, hvad jeg er inde i. Mens jeg... Okay, let's go. Der er sådan ret mange herovre. Jeg prøver for Houston herovre. Ja. Okay. 2 minutter. Ja. Hey, læg jer. Løb nu for satan. Fuck sake, gå nu lige væk. Er det det? Ja, that's all. Let's go. Det er ikke så meget. Alligevel. Det var da lidt. Hvad? Ja, vi får omkring de 100. Okay, de er halve. Det er halve. Ja. Hvad nu? Leveler. Nu kan jeg få... Hvilke level er du i? Jeg kan få en revolver. Men hvorfor kan jeg ikke vælge noget? Jeg aner ikke. Weapon spot. Please. Det er løgn. Fuck, det er bullshit, det her. Det er Fanden løgn. fik jeg ikke lov til at... Fanden fik jeg ikke lov til at vælge noget? Du så godt, hvad jeg fik, ikke godt? Jo, en suppressor. Hvilket gør det fucking bullshit. Så jeg vil have en lille Kruger.
Hvor Jamen, har det- den ikke engang installeret det? Har den kun downloadet? Mine hjerneceller. Jamen, bror, de kan jo ikke klare det, altså. Det er sådan helt ad, my god. Hold din. Hvor er den sød! No. Ej, det sender jeg dig sådan et billede af. Den er virkelig nuttet at se på. Hvorfor? Jeg trykkede på at installere det, hvad den hedder i. Den hedder Mass Effect 3, ikke? Og så gider den ikke. Så gider Media Region ikke at virke. Mm. Men tak fordi I så med denne gang. Så det kan være der kommer noget mere senere. Det ved jeg ikke. Hej.